Sidste fase igen, og så ændrer det, vi har så snakket om, og så er det ikke håber vi på. Øj, der ligner skal have en drop. Nej, ikke. 5 sikker. Shit. Gentages. 5, 4, 3, 2, 1. James Rack. Hvad sagde du der? Jeg er lidt bag. Ja, men jeg står sammen med bare så. Der er det der Mojo. En 5 så første prioritet. Ind mod der skal købes. Hvor? Han er porter, mand. Det smider raw. Skal en portal op? Åbenbart ikke. Smid den herovre bare. Klar på gaze. Men du smid den ud i midten i stedet for. Okay. Der skal vi bruge den. Lad os lige på, det er ranged. Kommer ind som en Space. En til en. En til en. 5, 4, 3, 2, 1. 7 sekunder. Nå. Klar for rap. Både skot og resten, så. Ja, det... Nu prøver vi at klare det. Så lad lige mig til første gang. Ja. Jeg er ude om 3, Kom så er der 1. Nu. 5, 4, 3, 2, 1 nu. Jeg skal assist for dig, Mikkel, lidt. Ja. 3, 2, 1, go. Ja, 5 stacks igen. Okay. Så er stadig stacks igen. Nej, men god. Fældsikker er det næste, fældsikker. Og godt adaptet den her. Det er godt spillet. Så er vi over den anden side. Nej, nu skal jeg. Den prøvede meget hurtigt. Jeg har lidt travlt dem der, hvor du 1 sekund mere travlt med plejer. Du skal fokusere det ude. 3, 2, Barriere. 1. Godt. Ikke rest jern. Ud soak. Nej, men vi kan... Han er rest, nej. Han er rest. Ud til fældsikker på det næste. Det er først 42, vi skal nok slappe lidt af. Fedt spil på. Og stop fuldstændig med bossen. Stop fuldstændig. Ja, tak. Og fældsikker. Fældsikker der været, så kom ind på rød. På rød med. Ikke nogen der blev nok ud over. Kom nu Mix. Ind på rød, og så husk at dodge den her personal. Hold jer lidt spredt til at starte med. Og skift til Doomlord, når den kommer op. Hold jer lidt spredt.
Kør personal, når der kommer Shadow Force. 3, Så er nogen 2, 1. klar på den. Husk nu at få hele Mojo, så han ikke bliver fucking one-shottet igen. Ja, bare lad være med sådan her. Sidste emsnød, sidste emsnød, sidste emsnød. Ikke er som bedre? Ja, der står en... Nej, det gør der ikke. Det er fint nok, det er fint nok. Kommer Mark. Mark of Doom, bare lidt ud med midten. Mark of Doom, det er rigtig positioner. Skynd ned med de der, så lad os få faset den. Det ser fint ud, det her. Sikker? Måske. Ironbark Ray. Jeg kan ikke nå dig. Det er face. Skynd jer at springe den, skynd jer at springe den. Inden den er godt. Den er face, skynd jer godt. Ind på purple, ind på purple. Se, hvor skal du? Lost. Ja. Gør I det ordentligt. Husk, Skal jeg grip dem på? Ja, hold lidt spredt. Det er lidt spredt. Alright. kan vi ikke. Ja. Der er ingen til at grip. I vil ikke grip den boss. Ja, vi gør boss. Det er svunget. Det er svunget. Kom ned. Kom nu. Okay, ned. 3, Ryk lidt bagud, ryk lidt bagud. Lidt bagud til Gaze. Ud og sukke den. Ikke for mange, ikke for mange i den. Ikke for mange i den. 2 i hver. Godt. Ind til bossen igen. Okay, om 3, 2, 1. Vær klar på Shadow Force. Stak Vær om klar bag på Shadow bossen, om bag Force. bossen. Jeg popper Raw. Roll. Ring. Godt. Midten. Godt. Fældsikker i midten. Fældsikker i midten. Hvis det Fældsikker i ikke, så... midten. Fældsikker i midten. Jeg har den her dækning. Jeg er færdig med mig nu. Ind til bossen. Ind til bossen. Husk at holde Ims. svagt. Der er ikke nogen, der må stack. Der er ikke nogen, der må stack. Hold det svagt. Hold det svagt. Godt. Vær klar på Gaze. Husk at holde det svagt ud. Ud med jer. Godt. Ikke for mange. Ikke for mange, ikke for mange i den. Godt. Og ind til bossen. Det er fint nok det her. Husk helt ind til bossen. Pas på, ikke står først. Der kommer stadig kælde fra. Husk at holde det svagt. Vær klar på Shadow Force. Mojo Raw den her. Mojo er død. Rest På Warlock. Vi har rest, vi har rest, vi har rest. Det er Husk fint at nok der bait er fældsikker. det. Husk at bait fældsikker. Bait fældsikker. Noget DPS ind på den. Vi sacker de næste. Der kommer vi Ims. sacker. Der kommer Ims. Vi sacker de næste. Ind Der på kommer Ims. Ims nu. 5, 4, Ims. 3, Nu skal være spread. 2, Vi sacker de næste. Det er svunget. Grip. Jeg er død, men jeg tror, jeg fik grip. Fordi Ims ned, fordi Ims ned. Boring. Sack de næste, sack de næste. Sack de næste. På basen ned, please. Personals. Punch. Hold DPS. Kom nu! DPS. Stjern. Kom nu! Kom nu! Der var ingen vigtig. Det er vigtigt at vide. Det er nemmeste boss, mand. Det er nemmeste boss. Husk at gøre video, mand. Husk at